Hej og velkommen til min første YouTube-video. Jeg har lavet den her kanal, da jeg fik det anbefalet af en af mine sponsorer, så ligesom det gør det lidt lettere for folk at følge med. Og så skal jeg anbefale produkter og fortælle jer lidt om, hvordan det går, og så videre. Ej, det er vildt skørt det her, når man ikke er vant til det. Nå, og så tænkte jeg på, at det er en god måde for jer at følge med i det hele, og I kan stille spørgsmål, hvis det er, så kan jeg snakke om det. Men ja, ellers vil jeg bare lidt fortælle om, hvad det er, jeg laver i forbindelse med konkurrencen, og ja, I må følge med, hvis I synes, det er spændende. Men ja, jeg har jo været med i Miss Danmark år 2015, hvor jeg vandt en pris, og det var Miss Multimedia, den står faktisk lige der. Yay! Okay, jeg ved ikke, om man kan se det kun af lyset. Men ja, og den pris var jeg så heldig at vinde. Og så placerede jeg mig i top 16, så nu har jeg fået den fantastiske mulighed at komme med i en ny konkurrence, og det hedder Miss Heritage International år 2015. Ja, jeg vil lige fortælle lidt om konkurrencen, og jeg skal lige sige tak til Lisa Lenz for, at det er hende, der ligesom har fået mig ind i det. Det var også hende, der er director for Miss Danmark, så tak. Men ja, Miss Heritage, det handler meget om kultur, og det er perfekt for mig, for jeg er total nationalist. Også efter jeg har været i USA et år. Og det handler om, at man skal udbytte kultur, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Og så skal man bare lære en hel masse om hinandens kultur og ens hjemland, og det handler ligesom om at sådan repræsentere ens hjemland bedst muligt. Og vi skal lave et heritage-projekt, og det bliver også rigtig spændende. Det er også en af de ting, jeg skal have i gang med at lave. Jeg skal faktisk lave noget af den i dag, hvor jeg skal hen til Roskilde Domkirke. Ja, men det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Forresten, I må gerne stemme på mig. Man kan nemlig stemme, og den, der får flest stemmer, kommer automatisk i top 10. Men altså, jeg vil ikke give op på forhold, men jeg tænker, at det er måske svært for et lille land som Danmark. Men I skal endelig gå ind og stemme på mig, det vil betyde rigtig meget for mig. Jeg laver et link nede i under her. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg ellers skal fortælle om. Der er en hel masse ting, der skal forberedes i forbindelse med Miss Heritage. For eksempel så skal jeg have en balkjole, som jeg skal have med derover. Jeg tænker allerede på, at jeg skal få plads til det hele i min kuffert, det aner jeg ikke. Og så skal jeg have badetøj, så vi skal gå en bikini-runde. Så skal vi, hvad var det nu ellers, et nationalkostume. Og jeg prøver lidt at få noget kostymeudlejning, / mine veninder vil gerne hjælpe mig med at sy noget, så det skal jeg også have styr på. Og så skal jeg selvfølgelig have stiletter og kjoler og negle og alt muligt. Så der er en hel masse ting, der skal forberedes. Men jeg synes, det er vildt sjovt, og det er vildt spændende. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg ellers skal sige.